Jeg strikker nummer 2 maske bag ved første maske, og jeg strikker dem ret. Og bagefter, uden at tage pinden, strikker jeg så første maske ret. Når jeg strikker dem begge to, løfter jeg af. Sætter den sidste strikkede over på venstre pind, går bagved, strikker nummer 2 maske bagved første maske, og strikker første maske ret og løfter af. Sætter den sidste strikkede tilbage, går bagved, strikker nummer 2, strikker den første og løfter af.